Man skal træne, fordi det er sundt, og man skal træne, fordi at det gør dig glad. Man skal træne, fordi det har en indvirkning på, hvordan din indlæring er i forhold til skolegang. Med træningen, der er det en udvikling hele vejen frem. Med slankepillen, jamen så hjælper den lige nu og her, men slankepille kan du ikke tage, synes jeg ikke, man skal tage resten af sit liv. Det er noget, der er en periode af 3 måneder måske, og så stopper det. Og hvordan vil det så være udviklingen for din krop og din kur efterfølgende? Så derfor synes jeg, det er vigtigt, at man træner. Det er meget individuelt, men man kan få motivation til at træne ved måske at finde sig en træningspartner. Det behøver ikke nødvendigvis at være, at man træner selv, men at få en træningspartner eller gøre sig selv nogle mål i livet om, at 3 gange om ugen skal jeg ud og gå en tur, og så starte i det små, og på den måde bygge videre på det. Man behøver ikke at have de største ambitioner fra start. Den kan hjælpe dig på den måde, at du får øjnene op for, hvor fedt det er at komme ud og træne. Men jeg tror ikke, de fysiske store tiltag sker ved en træning. Ja, det er vigtigt, at kroppen får hvile og restituere. Det bliver usundt, når det tager overhånd, og igen, det er et individuelt spørgsmål. Overhånd er, at nogle mennesker, der er jo lavet den her undersøgelse om, at overtræning kan være en sygdom. Og det er jo altså, hvis du står mellem 3 og 8 timer hver dag i et træningscenter, eller er ude og bevæge dig og være aktiv, så begynder det at blive usundt. Og især også fordi, hvis kroppen ikke får hvile, og du ikke får det mad, der skal til, og kosten den ikke stemmer overens med så meget træning, du laver, så går det ud over resten af kroppen og indre organer, og det spiser de muskler. Så derfor